skrevet rigtig meget ned, da vi talte sammen om dagen i dag. Men jeg vil starte med en begyndelse. For vi mødte jo på landet den 10. 10. 2010. Og så kom vi til at sidde ved siden af hinanden og kom til at snakke om hunde. Til at starte med var I Dorte hundeven og Allan hundeven på jeres telefoner, og I snakkede sammen og besøgte hinanden. Allan skulle hjælpe dig, Dorte, med at få en hund avlsgodkendt, og det lykkedes. Så blev I kærester, og efter et år flyttede I sammen her på Bjerghusvejen. Og den første nat, da Dorte var flyttet ind, og med flyttekasser stående rundt omkring, kom der også et hundevalpe. Det har I gået cirka hver år. Hundene i 4 generationer er ligesom jeres fælles børn. Det de er jeres et og alt. Og de må færdes overalt, og må også godt komme op i sengen. I er i hundeskoven hver morgen, og et fast ritual er, at I tager hinanden i hånden og tager en kort tur i hundeskoven, inden jeres veje skilles på dagen. Det, som hele tiden gik igen i vores samtale, var, at I har det godt sammen. Du sagde, Dorte, at du har mange idéer, og Allan er med på idéerne. Der er også meget humor imellem jer. I har en fælles humor og et fælles sprog og jargon. I kom blandt andet til at snakke om, hvad der egentlig ville ske, hvis I nu kom til at sige, ja, bliver der sagt, i stedet for, ja, når I om lidt bliver spurgt, om I vil være mand og hustru. Fordi det er noget, I siger til hinanden, og måske slet ikke vil tænke over det i situationen. I giver også hinanden plads. I har startet en tradition for 2 år siden med at rejse til Spanien i påsken sammen med nogle venner. Men der er også plads til, at du, Allan, tager på en mandetur på motorcykel til Budapest og Prag, mens du, Dorte, bliver hjemme og passer hunden. Der er plads til alle herhjemme hos jer og jeres 5 hunde, familie og venner og bekendte. Der er mange ting, I sætter pris på hos hinanden. Du sagde, Dorte, at Allan hver dag sender dig en sms, og han skriver, at han elsker dig. Og så hjælper han dig i firmaet, hvor han hjælper med det administrative. Du fortalte også historien om dengang Allan gav dig en ny bil. Du havde en gammel bil, og du skulle køre langt på arbejde. Det var før I flyttede sammen, og du og din datter kørte fra Silkeborg og ud til Allan. Men da I kom herud, stod der pludselig en fremmed bil. Der var ikke nogen hjemme, så du blev helt utryg, Dorte, og troede næsten, at der var indbrud. Indtil din datter, som godt vidste besked, han holdt masken lidt, fortalte, at bilen var en gave for Allan, og optog det hele på video. Og så er der motorcykler. Jeg kan forstå, at det ikke helt er en fælles interesse. Men Dorte, du tager med på ture bag på motorcyklen, selvom det ikke lige er det bedste, du ved. Og Allan har anskaffet sig en ny motorcykel, hvor man sidder bedre og mere sikkert bag. Jeg bad jer også om at beskrive hinanden, og du, Allan, sagde om Dorte, at hun har temperament, men hurtigt bliver god igen. Og så vil hun alle det bedste, og er der med det samme, hvis hun kan se, at nogen har det skidt. Dorte er heller ikke en, som gemmer på tingene, men ved, hvor man har hende. Og Dorte, du sagde om Allan, at han er meget rolig, men at han også har temperament. Men ligesom dig, bliver han også hurtigt god igen. Og I har den regel, at hvis I er uenige om noget, så lader I ikke solen gå ned over jeres uenighed, men finder ud af det. I sagde også, at I var lykkelige for, at I havde fundet hinanden i moden alder. Kære Dorte og Allan, om lidt så lover I at elske og ære hinanden. Og derfor vil jeg slutte med at fortælle en gammel historie,
som er et meget godt billede på kærlighedens væsen. Der var engang en rigsbonde, som var høvding i en dag. Han havde det største ord, skulle have sagt. Men selvom han var høvding, så var han også fattig og havde næsten ingen penge. En dag besluttede han at holde en fest, og da han ikke havde noget selv, bad han gæsterne om at tage lidt rigsvin med. Og når de så kom til festen, så skulle de hælde den medbragte vin op i et stort fælleskar, sådan at alle kunne smage den samme gode vin. En af gæsterne tænkte, der kommer jo så mange til festen. Rigsvin ligner vand. Derfor er der ingen, som lægger mærke til, hvis jeg kun hælder vand i karret. Og som tænkt, så gjort. Da festen begyndte, bød rigsbonden velkommen og udbragte den første skål. Men da de førte vinglassene til munden, stivnede alle ansigter i forlegne grimasser, og de blev alle sammen pinligt berørte. For vinen var det rene vand. Alle havde nemlig tænkt, ingen mærker, at jeg hælder vand i det fælleskar. I dag er I, Dorte og Allan, indbudt til bryllup med hinanden. I er indbudt til den fest, der hedder venskab, kærlighed og fortrolighed. Til den fest, hvor man selv skal bidrage med mere end vand. Hvor man ikke kun skal sige. Sige ja tak, og så lade den anden om resten, men hvor man også selv skal bidrage med noget for at gøre det til en fest. Kærlighed er på samme tid en stor gave, men også en stor opgave. Og kærligheden mellem mennesker har vi fået som en gave fra Gud. Og den kærlighed skal vi ikke gemme af vejen, men vi skal tværtimod bruge den øssel og storsindet. For der er det ved kærligheden, at jo mere den bliver brugt, jo mere kommer der også af den. Det er jo det, som Jesus gjorde, og det var det, han altid opfordrede andre til at gøre, at bruge øsset af kærlighed. Dorte og Allan, med de ord vil jeg ønske jer tillykke med den idé, og må Gud skænke jeres ægteskab, lykke og velsignelse, og altid holde hånden over jeres liv. Amen. Så tilspørger jeg dig, Allan Skødt. Vil du have Dorte Thøgersen, som hos dig står, til din ægte hustru? Vil du elske og ære hende og leve med hende i både medgang og modgang? I hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke jer, som en ægte mand bør leve med sin ægte hustru, indtil døden skiller jer ad. Ja. Ligesom tilspørger dig, Dorte Thøgersen. Vil du have Allan Skødt, som hos dig står, til din ægte mand? Ja. Vil du elske og ære ham og leve med ham både i medgang og modgang? I hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke jer, som en ægte hustru bør leve med sin ægte mand, indtil døden skiller jer ad. Ja. Så giv hinanden hånd derpå. Eftersom I forud har lovet hinanden, at vi lever sammen i ægteskab, og nu har bekræftet dette for Gud og for os, som er her til stede, og givet hinanden hånd derpå, så forkynder jeg at være ægtefolk, både for Gud og mennesker. Så lige skal knæle lidt.
almægtige Gud, som skabte mand og kvinde til at leve sammen i ægteskab og velsignede dem. Vi beder dig, velsign denne brud og brudgom. Lad dem altid leve af din nåde og i indbyrdes kærlighed. Fader vor, du som er i himlen, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød. Forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skylder. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Fred være med jer. Så vil jeg gerne besøge. Og lad os alle bede. Herre vor Gud, himmelske Far, vi takker dig for ægteskabet. Vi beder dig, at du bevarer denne ordning og velsignelse urokket iblandt os. I alle kristne ægtefolk, i din helligånd, du må hjælpe hinanden til at holde fast ved din frelse. Gør dig glæde i håb, så mod i trængsel og uro i livet, og styrk dem til at være levende lemmer til livet. Så din gang med den forsamling start i himlen, hvor du med sønder helligånd lever og giver en sag fra evighed og til. Og modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig. Han løfter sit rose og giver dig fred. Du er blevet gift, og du kan synge den sidste sang. Spiller med dig. Spille. Hey!